Virkelig. Det er ikke det. Jeg tror ikke på, at det kan passe, at jeg ikke kan drikke af de samme flasker, som min mor har rørt ved, bare fordi hun har fået kemo. Jeg tror virkelig, det er noget, jeg har lyst til. Jeg tror, det er noget, jeg bilder mig selv ind, fordi jeg gerne vil have det skidt. Jeg hedder Cecilie, og jeg er 21 år. Jeg ligner alle andre på 21 år. Jeg er ikke helt ligesom alle de andre alligevel. Det er en kamp, der foregår inde i mig. Og det er for det meste en kamp, der foregår, når jeg ikke er sammen med nogen. Jeg vil rigtig gerne have, at jeg ikke er bange for, at den person, jeg går forbi på gaden, ikke slår mig ihjel. Det er den værste slags angst, man kan have. For så er du aldrig i sikkerhed. Jeg har ikke lyst til at have det skidt, men der er ikke nogen, der kan tage det fra mig. Og det er kun mig selv, der kan få det til at gå væk. Jeg har brug for at få et almindeligt liv. Jeg har nok drømt om det her i 2 år. Jeg håber virkelig også på at få det ud af det, at jeg bliver vildt glad. Jeg er ikke glad for tiden. Jeg bruger rigtig meget tid på at være træt af det hele. Jeg går rundt og har tømmermænd, selvom jeg ikke har drukket. Men jeg kan ikke komme udenom det. Jeg vil videre. Så derfor håber jeg lidt på, at lige om lidt, når jeg ringer til faldstationen, så siger de, at jeg godt kan komme ind senere. Komme ind i den her ambulance, som jeg nu har drømt om i så lang tid. Ambulance er ikke det, jeg er allermest bange for. Jeg er allermest bange for sygehus. Men det betyder også, at jeg er bange for alt andet. Jeg er bange for læger, jeg er bange for tandlæger, jeg er bange for lugten af rengøringsmidler derfra. Jeg er bange for synet af dem, jeg er bange for det hele. Så hvis nu jeg vidste, at den her ambulance ikke var farlig, så drømmescenariet ville være, at alt det, som sådan er under ambulancen, måske bliver lidt lettere. Jeg har alle mulige forventninger til det. Så mange, at jeg hele natten i nat har haft mareridt. Jeg er også helt vildt bange. Ja. Det kunne også være, at når jeg kommer derind, så er jeg slet ikke bange. Inde i mit hoved, så tror jeg bliver syg nu. Okay. Det er plastikrør. Okay, jeg tager den bare helt op. Ja. Det vil være mit værste mareridt, det her. Når vi ligger drop, når vi kører, eller i hvert fald arm, vi skal stedgive. Jeg er vildt træt. Det føles lidt som om jeg har været syg i 3 uger.
alt det, der skete derinde, det gik nu egentlig meget okay. Det gik meget glat. Jeg var ligesom forberedt på, hvad der skulle ske. Hvis jeg en dag kommer med en ambulance, så kan jeg nå ned på et angstniveau, der er fornuftigt. Og det er godt. For efter jeg havde siddet inde i den i lang tid, kunne jeg godt se, at der var ikke noget, der hoppede op og sprang ind i mit blod, eller jeg var nødvendigvis ikke døende, fordi jeg sad der. Jeg er den sejeste i verden. Og det betyder, at der er lidt håb for, at jeg godt kan få et almindeligt liv engang. Jeg håbede rigtig meget på at blive glad af hverdagen, og det er sket. Selvom jeg er helt vildt træt og udmattet nu, så er jeg glad. Jeg ved ikke, om det her har påvirket resten af mit liv nu. Jeg ved bare, at det har gjort noget for mig lige nu. Det skal nok gå det hele.